God eftermiddag. Deltager på folkemødet i dejlig solskinsvejr. Jeg har glædet mig til at holde en tale, eller man kunne kalde det oplysning til borgerne om samfundet, om en registreringsordning for alternative behandlere, eller en kvalitetssikring af alternativ behandling. Hvem er jeg? Jeg hedder Charlotte Yde. Jeg er formand for en forening, som hedder Sundhedsrådet. Hvad er Sundhedsrådet? Sundhedsrådet er en paraplyorganisation, hvor brancheforeninger, hvor medlemmerne er forskellige alternative behandlere. Der er også skoler, som uddanner de alternative behandlere. Jeg vil fortælle jer noget om den registreringsordning, som bygger på en lov. Lov nummer 351, som blev vedtaget i 2004, underskrevet af Lars Løkke. Godt hjulpet på vej af Dansk Folkeparti. Den lov, den er efterhånden mere end 10 år gammel. Hvor mange af jer, der sidder her, kender den? Prøv at række hånden op. Det er faktisk ikke ret mange, og jer, der rækker hånden op, kender jeg nærmest godt. Er det ikke ret pinligt? Fordi det er faktisk sådan, at 53% af danskerne har prøvet at bruge alternativ behandling på et eller andet tidspunkt i deres liv. Ud af dem, der har 27% brugt komplementær og alternativ medicin i løbet af år 2013. Det er ganske mange mennesker. Vi er cirka 5 millioner i Danmark. Så det vil sige, at det er over 1 million danskere, der i løbet af 2013 har brugt alternativ behandling. Alternativ behandling, som jeg taler om nu, det kan være akupunktur, det kan være kinesiologi, det kan være kraniosakralterapi, homøopati, heilpraktik. Alle mulige behandlingsformer, som I sikkert kender det. Når så mange mennesker bruger alternativ behandling, så kan man ikke sige andet, end at det udgør en væsentlig del af vores sundhedssystem. Vi kalder det komplementært og ikke kun alternativt, fordi det er sådan, at danskerne faktisk ikke erstatter de almindelige sundhedstilbud, men komplementerer med alternativ behandling. Alle de her behandlingsformer fungerer som en slags buffer for det, der allerede er der, og som vi betaler til over skatten i dyredomme. Når man bruger alternativ behandling, så kan det i sig selv være svært at finde ud af, hvad skal man vælge. Der er så mange tilbud, mange flere end jeg nævnede før. Når man har besluttet, hvad man så vil vælge, hvordan finder man så ud af, at det man vælger er ordentlig kvalitet? Hvis du har et hus, og du vælger, at du skal have et nyt tag på det her hus, eller hvis din bil skal til eftersyn, hvordan finder du så ud af, hvem du skal vælge til at hjælpe dig med arbejdet? Du kører muligvis ind på et autoriseret værksted. Eller du vælger et tagfirma, som er tilsluttet en garantiordning. Registreringsordningen er en lignende ordning til at sikre kvaliteten for alternativ og komplementær behandling i Danmark. Ordningen kaldes også RAB-ordningen, RAB, Registrering af Alternative Behandlere. Den hviler som sagt på en lov. Loven bliver udmøntet i bekendtgørelser, som en gang imellem bliver rettet og korrigeret, når man finder ud af, at der er noget, der skal være bedre. Fordi det går ud på at sikre kvaliteten. Kvalitetssikringen, den er med til at sikre, at de behandlere, som kan kalde sig for eksempel homøopat, RAB, zoneterapeut, RAB, de skal leve op til nogle bestemte kvalitetskrav. De skal for det første være med i en brancheforening. Brancheforeningen, den skal være godkendt af Sundhedsstyrelsen til at registrere behandlerne. Hvis du som bruger alternativ behandling vælger en RAB-registreret behandler, så kan du få garanti for, at den person er veluddannet. At personen lever op til et sæt etiske regler. Også kan du være sikker på, at du har mulighed for at klage. Hvis ikke du er tilfreds, hvis der er foregået noget uetisk, så kan du klage til et etisk udvalg. For noget tid siden så jeg en artikel i Metro Express. Det handlede om nogle mennesker, der var gået til massage, og de var blevet tilbudt meget mere end massage. De var blevet ret kompromitteret over de tilbud, de havde fået, og var ret ulykkelige over, at det fremgik der artiklen, hvis man ellers skal tro den. Hvis det var sådan, de havde kigget efter en massør, RAB,
så var det højst sandsynligt ikke sket. Og hvis det var sket, så kunne de have klaget over det. Lad os se på, hvad betyder det, hvis en alternativ behandler er veluddannet. Det betyder, at den brancheorganisation, hvor den person skal være registreret eller være medlem, er forpligtet til at sikre sig, at RAB-behandleren har en fuldt godkendt uddannelse, lever op til nogle bestemte krav, nogle kvalitetskrav, som den forening har besluttet, man skal leve op til. Derudover så betyder det også, at man skal vedligeholde og opdatere sin viden. Man kan altså ikke sove på laurbærrene. Prøv at tænke efter, hvilke brancher I kommer fra, hvor mange steder der er et krav om vedligeholdelse af jeres faglige kvalifikationer. Udover det, så skal man leve op til et etisk regelsæt, og det kan betyde, eller det betyder blandt andet, at man har tavshedspligt, at man skal henvise en anden behandling, når det er påkrævet og nødvendigt. Det betyder også, at man skal leve op til gældende lovgivning, for eksempel omkring databeskyttelse. I kan finde meget mere om de etiske regelsæt på brancheforeningernes hjemmesider. Ikke mindst, så betyder det, når man er RAB-registreret, at der er klageadgang. Og som jeg nævnede før, betyder det, at man kan klage over, hvis man er blevet uetisk behandlet. Behandlerne har også en forsikring. Vores titler inden for det her område, de er ikke beskyttet. Alle og enhver kan kalde sig massør, kinesiolog, homeopat osv. Derfor er det vigtigt, at brugere kender til den her registreringsordning. Den sikrer, at man kommer et sted hen, hvor der er ordentlig kvalitet, for det er ikke enhver, der kan kalde sig homeopat RAB, massør RAB, kinesiolog RAB, kraniosakralterapeut RAB osv. Uddannelse er vigtig. Hvis man går på en uddannelse, hvor man har en masse timer i de vigtigste ting, og har gode lærere, så lærer man ikke kun selve faget. Man lærer også om alle de andre ting, som omgiver faget, for at det kan bære igennem, når man skal ud og praktisere. I dag har jeg taget den her hat på, som et tegn, et bevis på uddannelse, og hvor vigtigt det er. Eller rettere et symbol på det. Det er ikke alle vores fagområder inden for det alternative, som har brug for lang uddannelse, men nogen har. Og jeg selv tilhører en af dem, som har brug for lang uddannelse. Og jeg har faktisk en bachelor, og jeg har faktisk også en master i mit fag. Ikke noget andet, men i selve faget. Jeg håber, at I nu med mit oplæg har forstået, at der findes en registreringsordning, som er med til at sikre kvaliteten for alternativ og komplementær behandling. Den forkortes RAB. Den sikrer uddannelse, etik og klageadgang. Hvis I vil høre mere om det, så kom i aften i Røgeriet i telt 1, også det der hedder F10. Og så hør en ung rapper, fritiden, rappe om RAB-ordningen, og være med til at diskutere alternativ og komplementær behandling. Tak for jeres tid, og fortsat godt folkemøde. Tusind tak til Charlotte Yde fra Sundhedsrådet, og det er meget